Ja. Nå, hvad har vi fanget her? Jamen, jeg har ikke set typen af fisken endnu, så jeg har ingen anelse. Vi har i hvert fald en stor fisk på en 4 meter pose. Det er i hvert fald ikke mig, der har kontrol over fisken her. Det styrer det. Så er det lige før, vi kan se den. Så er det startet ikke ud. Det kan være en af de der suger, du snakker om, Jim. Stor fed karus. Ja, bare med. Ja. Jeg ringer så tist i det her virus. Det er noget slet ikke set. Stor smil på.